Jeg hedder Carl Rylund. Jeg bor i Malmø, Sverige. Jeg har gået i svensk skole hele mit liv. Nu går jeg i 10. klasse på Orkesterefterskolen i Holstebro. Mit navn er Louisa. Jeg var meget skoletræt i 8. klasse. Da jeg så startede på Orkesterefterskolen, så blev jeg gladere. Jeg spiller klarinet, men i orkesteret spiller jeg slagtøj. Jeg hedder Dane. Jeg gik på Orkesterefterskolen sidste år, og jeg kunne slet ikke lide det i starten. Men så gik det op for mig, hvor fantastisk det var, og det har faktisk ændret mit liv. Jeg hedder Lara. Jeg er fra Australien. Jeg er 15 år gammel. Jeg kom til Danmark 4 måneder siden, og jeg talte ikke dansk og forstod heller ikke dansk. Jeg spiller klarinet. Jeg er 16 år og bor i Sverige, i Malmø, og kommer fra en stor musikfamilie. Og det har jo også ført til, at jeg spiller rigtig meget musik, og det, ja, det er min hovedhobby. Jeg startede med at spille violin, den gang jeg var 4-5 år. Musik betyder alt for mig. Musik er mit liv. Ja, jeg ved ikke, hvordan min verden ville være grå og dyster, hvis jeg ikke havde musikken eller min violin. Hej Louise. Hej. Tusind tak, fordi vi må komme og besøge dig her på dit dejlige, meget dejlige værelse på Orkesterefterskolen. Kan du ikke fortælle os lidt om din baggrund? Så før jeg startede på skolen her, der gik jeg i folkeskole i en by, der hedder Allerød, tæt på hovedstaden. Og ja, det var lidt blevet det samme hen over årene. Altså det samme skole, samme ting man lavede, og det er de samme mennesker. Jeg vil sige, at jeg følte mig ret skoletræt, ja. For det er, ja, altså det, man stopper om morgenen der og gider ikke rigtig. Vil meget hellere tage over på musikskolen og spille noget klarinet, eller også når man sidder i skolen, altså. Undervisning, det er sådan, det er lidt kras. Hvad så nu? Hvordan oplever du det at gå i skolen nu? Det er blevet meget hyggeligere. Altså niveauet, det faglige niveau er højere her på skolen, i hvert fald end der, hvor jeg kommer fra. Og lærerne, de er mere engagerede, synes jeg. Kan du mærke, om du udvikler dig sådan fagligt, altså i skolen? Altså jeg udvikler mig sådan, ja, moderat fagligt, tror jeg. Ja. På det faglige plan, tror jeg, at over på efterskole for mig vil give for eksempel en masse dansk. Jeg vil blive meget bedre til at skrive og tale dansk. Og så også forberede mig til gymnasiet i Sverige, selvfølgelig. Jeg går i den 10. klasse, så det er lidt højere niveau end 9. og det er en god forberedelse til gymnasiet. Kan du mærke, om du udvikler dig musikalsk? Musikalsk, der vil jeg sige, der udvikler jeg mig helt klart. I hvert fald med, ja, så meget. Men nu øver mig også på forskellige instrumenter. For jeg modtager både bifagsklaveundervisning, så får man lige nogle noder for at vide, hvad man skal gøre bedre. Og så har jeg også begyndt at få noget slagtøjsundervisning, som er fordi, jeg spiller slagtøj i orkestret. Fordi jeg har ikke haft mere plads til klarinetter. Så der udvikler jeg mig også på slagtøj, noget jeg ikke havde regnet med, men det blev så det. Hej Lara. Hej. Det lyder godt. Tak. Har du spillet mange år? Ja, 5 år. 5 år? Mm-hmm. Flot. Kan du fortælle om din baggrund? Jeg kommer fra en lille by, der hedder Mudgee. Og der er 4 timer fra Sydney. Og min far er en landmand. Og min mor er en skolelærer. Spiller dine forældre musik? Nej. Så hvorfor spiller du musik? Fordi min søster, hun spillede
musik, og jeg synes, det var virkelig god. Og hvad med i din gamle skole? Var der mange, der spillede musik? Nej, ikke mange. Det var mig om måske 5 andre i en skole af 900. Så. Okay. Så man følte sig anderledes? Ja, lidt. Ja. Hvordan er det så at komme til en skole, hvor alle spiller musik? Det er virkelig godt, fordi alle forstår musik, og they have the same passion, I guess. Så står du foran og ned til piano, ikke? Jam pam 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 piraram pararim pararia ria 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 ria. Det er noget, der går i stå. Så trækker vi den op og går i gang igen, ikke? Kom igen. Jeg har altid været bevidst om den her efterskole. Og vidste, at den var rigtig, rigtig god. Efterskoler, det findes for eksempel ikke i Sverige, så ja, det var meget nyt. Det, jeg var i tvivl om at starte på efterskolen, det var nok, om jeg ville være glad for den musik, vi har. Og noget af det, der var sværest for mig til sidst i overvejelserne for et år siden, det var det her med, at der er så mange mennesker hele tiden. Selvfølgelig, jeg har masser af super gode venner, men jeg kan også lide at få tid for mig selv. Jeg kan godt få tid til mig selv, men man skal anstrenge sig for det. Jeg vil typisk vil løbe en tur, eller gå en tur for mig selv. Det er der mange, der gør, som finder den der ro. Selvfølgelig er der dage, hvor man savner sin familie, men for mig var det meget naturligt. Da vi blev den første skoledag heroppe, og min mor afleverede mig, det var faktisk, der var en ro over stedet, der gjorde mig glad, og jeg var slet ikke nervøs. Hvordan er dit forhold til din roomie? Jeg har et ret godt forhold til min roomie, synes jeg selv. Vi står sammen op hver morgen klokken 5:30 og får lige en time med en morgenmad. Altså, det er ikke fordi, vi snakker mega meget sammen om morgenen, men vi er ligesom fælles i vores lidt træthed der. Men det er ret hyggeligt. Men hvordan er det at bo så tæt? Altså, jeg tænker ikke, at du har delt værelse med en hjemme og boet på den her måde, eller? Altså, det er egentlig meget fint. Altså, ingen af os er faktisk mega meget på vores værelse, fordi vi hele tiden ude at have fag eller øver lidt. Så. Men det er ret hyggeligt, når man så sidder lidt sammen om aftenen og lige får snakket lidt en halv times tid, inden man så går i seng. Så kan man ligesom snakke dagen igennem, og hvad har man lavet, og hvad har du har lavet, og det var lidt irriterende det der. Og så kan man ligesom finde ud af det samme. Hvordan ser en almindelig dag på efterskolen ud? Vi står op om morgenen, så er der morgenmad. Der er noget faglig skoleundervisning, så har vi noget undervisning med noget musik. 3 gange om dagen så har vi en pause, hvor vi får boller os. Og så er der noget værklytning om aftenen. Og udover det, så får vi musikteori, musikhistorie, alle mulige musikfag, hvor man også med hjælp af det kender musik mere, og derfor bliver det også på en måde nemmere at spille violin, fordi man forstår mere, hvad musik er. Er det hårdt at skulle være så meget sammen med andre mennesker hele tiden? Altså, nogle gange kan det godt blive en lille smule hårdt, men så er det bare der, man lige sætter sig ind på værelset. Og det er også det, vi har vores stilletimer til, fordi så har man lige en time om dagen, hvor man bare kan sidde på værelset, man kan lave lektier, man kan snakke med sin roomie, eller gå over og øve. Og der har man ligesom
lidt tid til lige at samle sig eller lægge sig ned en gang imellem. Og det er meget rart, at der er sat tid af til det. Du kommer fra Australien. Ja. Ja. Og nu går du på efterskole mm-hmm. i Danmark. Ja. Hvordan finder man ud af, at der er efterskoler i Danmark? Min moster, hun kommer til Danmark 25 år om siden. Ja. Ja. Så vi har mange danske venner fra hende. Og vi har nogle venner, der bor i Melbourne. Og den søn var på efterskole sidste år, og så jeg found out fra ham. Og jeg googlede musik efterskole, og jeg finder orkester efterskole. Fedt, fantastisk. Ja. Kan du huske din første dag her på efterskolen? Ja. Ja. Jeg var meget nervøs, men alle var så glade og welcoming. Ja, ja. Og hvad havde du af tanker om at starte på en ny skole i Danmark? Det var spændende. Ja. Exciting. Ja. Ja. Har det så levet op til dine forventninger? Ja, jeg elsker det her. Ja. Og så lærer du også dansk. Ja. Ja. Er det svært at lære dansk? Ja, det er virkelig svært. Hvad er svært? Altså... Jeg synes, det er svært til at snakke. Ikke læse er lidt nemt, men snakke er svært. Altså udtale? Udtale, ja. Det går altså meget godt. Jeg tror, at hvis vi er heldige, så har I brugt det i, som I går. Har I det? Kan vi få 8 takter, kan vi få 12 takter før vi starter? Der hvor fløjte og klarinet siger, tak. 2 takter senere. Der var der ikke bestemt nu. Ja. Tutti, 12 takter før I går. 3 og så 4. Kan du mærke, om det betyder noget for dit humør og din trivsel at være kommet på efterskole? Altså, jeg er meget sjældent ikke så godt humør. Altså, det eneste tidspunkt, hvor jeg kan være sådan lidt, og det er, når jeg er træt. Men altså, ellers så... Altså, det er godt, man er i godt humør hele tiden, føler jeg selv. Og jeg føler selv sådan næsten lidt, jeg topper i livet lige nu. Okay. Så, eller næsten, ja. Vil jeg sige. Ja. For det er bare, der er ikke rigtig noget dårligt at sige. Så... Det er ret fedt, ja. Ja, det må det være helt vidunderligt. Det er det. Ja. Hvordan har du det så med tanken om, at det jo slutter på et tidspunkt? Altså, lige nu så vælger jeg ikke at tænke så meget på, at det er om et halvt år faktisk er slut. Så jeg tænker ikke på efter sommerferien, men vælger bare at leve her og nu på skolen, som jeg nu gør. Er det dit indtryk, at det er det nemt at få venner her? Altså, jeg vil sige, det er super let at få venner, fordi alle er åbne om ideen, sådan, skal vi ikke være sammen? Jo, fedt nok. Er der ikke nogen, som sådan, ej, jeg gider ikke, som bare lukker sig ud af fællesskabet. Så det er meget let at komme i kontakt med folk. Før jeg startede på efterskolen, var jeg nok en stille pige, meget indadvendt, og forsigtig og tog ikke rigtig gøre noget med mig selv og lade andre folk lægge mærke til mig. Jeg var altid meget behersket og tænkte ikke over andet end, nu skal jeg virkelig gøre alting helt rigtigt. Så det var også noget lidt nyt at prøve, og bare gøre lidt sådan, også tænkte bare var sjove. I folkeskolen oplevede jeg rigtig ofte at være helt alene og faktisk slet ikke have nogen at snakke med. Hvor i frikvarterne ville jeg sådan set bare gå rundt og passe mig selv lidt. Og det var faktisk ikke særlig fedt. Men så lige snart jeg kom her på efterskolen, så oplevede jeg lige pludselig det, at jeg havde 46 mennesker, som jeg kunne snakke med alle sammen. Så uanset hvor man gik hen, så kunne man snakke og have det sjovt med hvem end man mødte. Før jeg startede, der
Jeg havde ikke så mange venner. Jeg havde nogle få venner. Men det var altså gennem lukkede grupper på for eksempel Facebook og andre ting. Men jeg havde ikke rigtig nogen sådan i virkeligheden, eller hvad man kan sige. Så skete der jo lige pludselig det, at jeg faktisk fik nogle venner. Og det kom egentlig sådan lidt hen og hen, men så begyndte man lige så stille og snakke med flere og flere mennesker. Og så til sidst, så havde man jo faktisk nogle rigtig gode venner. Og ved bare at have det, så blev det lige pludselig bare en helt anden hverdag og en helt anden oplevelse. Da man fik de her venner på efterskolen, så altså, man blev bare glad af det. Og man gik rundt og fjollede sammen, og det var jo bare en fest hver dag. Efter det her afsluttede på efterskolen, var jeg jo en helt anden person. Jeg var lige pludselig glad og helt høj på livet nærmest. For det var jo en helt ny verden, jeg kom ind i, hvor man faktisk lige pludselig turde gøre alt muligt. Og jeg har snakket med rigtig mange fra efterskolen, og vi snakker bare altid om, hvor meget vi stadig savner det, selvom der er gået et halvt år siden vi stoppede. For jeg tror egentlig aldrig rigtig, man vil holde op med at savne det igen. Jeg tror, at et år på efterskole, det får mig mere til at være mere bevidst om, hvem jeg er. Hvad har jeg brug for? Har jeg brug for, at der er stille, eller har jeg brug for, at der er mange mennesker? Ja, sådan nogle ting. Finde mig selv. Med det musikalske, så tror jeg, at efterskoleåret kommer til at give mig rigtig meget. Det håber jeg i hvert fald. Og det håb blev endnu mere tændt, da jeg startede, fordi der var meget mere musik, end jeg overhovedet skulle forestille mig i den vildeste verden. Altså, musik hele tiden, mennesker, der spiller klaver. Det var helt eksotisk at høre andre på min alder lytte til klassisk musik. Jeg håber bare, det fortsætter, som det er nu, med masser af musik. Og ja, det er min dagligdag. Til dem, der overvejer at starte på efterskole og er i tvivl, så vil jeg sige, at det var jeg også rigtig meget. Og det var ret vildt for mig at skrive, at nu skal jeg starte her. Men jeg blev meget positivt overrasket. Og det var slet ikke de negative overvejelser, jeg havde. De var slet ikke så slemme, som jeg havde forestillet mig. Så jeg vil sige, at man skal prøve det. Sikke nogle skønne dage her på efterskolen. Ja, det må man sige. Det har været nogle virkelig gode snakke, man har fået med de her unge mennesker her. Ja, okay. Ja. Har du selv gået på efterskole, eller? Nej, jeg har ikke. Jeg kunne godt misunde det rigtig meget, når jeg er her og høre, hvad de har at sige. Altså, det lyder virkelig som en fed tid. Ja, det tror jeg virkelig også, det er. Jeg har ikke, men begge mine døtre har gået på efterskole okay. Og har været rigtig, rigtig glade for det. Ja. Men det er faktisk hver fjerde danske barn, der går ud af enten 9. eller 10. klasse. Hver fjerde går på efterskole nu. Det er faktisk mange. Nu. Ja. Ja. Det er helt vildt. Det er blevet sindssygt populært i Danmark. Man kan også godt forstå det. Der er jo, altså, jeg tror virkelig, man rykker sådan på det personlige og det sociale plan, ikke? Og forhåbentlig også det faglige. Ja, men det er jeg sikker på, man gør. Og man kan sige, her der er det jo så selvfølgelig også musikalsk, man udvikler så meget. Helt sikkert. Orkester-efterskolen, det er jo Danmarks eneste af slagsen. Okay. Men det er jo ikke kun efterskolen. Altså, efterskole er jo ikke kun musik, nej, for eksempel. Altså, og her som klassisk og folkemusik. Nej, der er mange andre også. Ja, det er tit, de har en linje eller sådan noget, ikke? Ja, lige præcis. Sådan specialiserer sig sådan, så man møder nogen, der har det samme interessefællesskab, som man selv ønsker at være en del af. Ja, der er jo sådan idræts-efterskoler, ikke? Ja, lige præcis. Ja, det nye, det er e-sport. Ja. Der er drama og teater. Rytmisk musik og jazz. Fedt. Altså, er der også ordblinde efterskoler? Det er der faktisk, ja. Og outdoor adventure. Og ja, kunst og design. Dans, film og animation. Der er kristne efterskoler. Det er der er efterskoler.